Peter, du er til daglig træner for vores 15 hold. Og der skal ske noget særligt på torsdag. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvad det er, I har gang i? Jamen, vi skal spille pokalfinale i U15. Har kvalificeret os til det, og har været så heldige, at vi kan spille den på hjemmebane her på Jysk Park. Så det glæder vi os til. Og nu kan man jo høre, at din stemme er lidt rusten, fordi du har været i parken til landskamp. Bliver det en lignende oplevelse på torsdag? Det var i hvert fald en vild kulisse i går, og et fedt resultat, så vi håber, vi kan gentage resultatet. Rammerne bliver også lidt anderledes og fede for drengene, men det bliver nok ikke helt lige så markant, som det ikke var i parken i går, men mindre kan også gøre det. Den er jo, fordi det er en finale, så er kampen flyttet her ind på Jysk Park, og det har de prøvet før, men hvor specielt tror du, det bliver for både dig og drengene? Jamen, jeg tror, det bliver lidt specielt for drengene, fordi den har fået lidt ekstra opmærksomhed. Også kan vi stå her, men vi prøver at sætte lidt anderledes rammer op og få det til at ligne en Superliga-kamp en smule med speaker og musik og hvad der ellers findes til sådan en Superliga-kamp. Så det bliver anderledes for drengene, og jeg håber ikke så meget, at det bliver nervøsitet af den årsag, men mere, at det bliver spænding og udløst i en god præstation. Og tilskuerne er jo velkomne. Hvor mange kan der lukkes ind? Jamen, jeg regner med, at vi bliver 10.000, men vi måske nøjes med lidt mindre. Jeg tror, der kommer en del. Jeg ved, der er lidt afslutning på andre årgange, og jeg håber også, at der kommer andre. Der er lidt nysgerrige på SIFs talenthold, som kunne finde på at komme og kigge. Det kunne være fedt. Og lad os bare give opfordringen videre. Folk er velkomne. Det koster ikke noget at komme ind. Og der er måske nogle kommende førsteholdsspillere på det hold, vi skal se. I skal med Hobro, som I ikke spiller i samme række som. De spiller vist i en række lavere. Har det nogen indflydelse? Altså, er SF favorit? Ja, jeg kender jo ikke så meget til Hobro. Jeg går bedst op i os selv, men jeg tænker da, at vi er favorit på hjemmebane. Og vi er vant til at spille i et lidt højere tempo og få et lidt højere niveau. Og det håber jeg, der bliver udslagsgivende. Men jeg kender ikke så meget til Hobro, så det bliver nyt og spændende og anderledes at prøve. Jamen, tak for det, Peter, og held og lykke med kampen på torsdag. Mange tak.